Hej, det er Alex og Bella. Halløj. Hej Bella. Oh shit. Hej far. Sorry. Okay, okay. Au, der er din bølle. Okay, okay. Bella og jeg har længe gerne vil lave en serie sammen i Vanilla Minecraft, men der er altid noget, der er kommet i vejen, og så er der en af os, der ikke havde tid, og nu løber vi bare rundt om hinanden her. Så. Yeah. Bella, hvis vi bare går i gang, så kan vi forklare imens, ikke? Okay. Jeg tager det her træ. Getting wood. Ja, getting wood. Find noget træ. Så det vores plan med den her, den her lille serie her, det er, at det bliver ikke en lang serie. Vi vil finde et Ocean Monument, og så vil vi slå de tre Elder Guardians, der er det inde i Ocean Monumentet ihjel. Og når de døde, de tre, så er vores serie færdig. Så er vores mål opnået. Så vi tog et tilfældigt seed, og mm-hmm. Hvor var det, var han, Bella? Jeg er lige herovre, tror jeg. Er det over ved dig? Nej, herovre. Eller? Okay, jeg tror, jeg selv forvirret. Det er herovre på den her side, tror jeg. Der er et træ i vejen. Oh. Flyt dig lige, træ. Ja, det er lige her. Se, lige derude er der et Ocean Monument, nemlig. Ja. Tada! Ja. Godt. Så vi har snydt en lille smule ved, at vi har let efter det her Ocean Monument, og det er lige der, mm-hmm. Så vi besluttede os at starte på den her ø, for at vi ikke skulle bruge de første 5 afsnit på at lede efter et Ocean Monument. Det gad vi ikke. Så nu er vi startet her, og så vil vi bare køre en lille vanilla-serie her, hvor vi, hvor vi laver det, man nu gør, for at komme op og være i stand til at slå en Guardian ihjel. Mm-hmm. Og selvfølgelig bliver vi nødt til at klippe meget ud og sådan noget. Det kommer til at tage også lang tid, men jeg ved ikke, hvor mange afsnit det bliver. Vi skal ikke slå køerne ihjel endnu. Hvordan er det nu? Vi skal have noget mad hurtigt og noget sten. Jeg finder lige noget sten her. Der må være noget hernede. Vi skal have nogle cobblestone ting. Hvad laver du? Jeg går i gang med at lave nogle tools. Nogle tools? Mm-hmm. Oh, jeg kan høre, hvad hedder det? Edderkopper hernede. Det er godt. Cave. Ja, det betyder, at der er en cave hernede. Det er fedt. Og vi får brug for string og til en bue, hvis vi skal have sådan en på. Ej, der er mørkt. Jeg går op igen. Hjælp. Folk kan ikke se noget. Så jeg har også lavet mig nogle tools nu. Fedt nok. Bella og jeg er nogle fjollede mennesker. Jeg laver lige en stenhakke til dig. Kom herover. Kom her. Så vi kommer til at lave fjollede videoer, og det må I leve med. Og hvad vi klipper ud og sådan noget, det ved vi ikke endnu. Vi har ingen plan andet end, at vi skal ud og slå de der ihjel, hvor de nu har allerede mistet det igen. Det er allerede ved at blive nat. Vi glemte at sætte tiden tilbage. Wow. Skal vi gøre det nu? Det kan vi da godt. Okay, så siger vi time set zero. Så er der nu det dag, fordi vi glemte at sætte det tilbage til dag, så vi kan starte forfra. Så nu er det day zero, og serien er lige startet. Så de små ting, vi snyder med, det må jeg også bare leve med, fordi det er vores serie, vi bestemmer. Så tough titty, hvis I ikke kan lide det. jeg har jord her. Okay. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Jeg skal ned og hente mere stone. Hvad siger du til, at jeg begynder at lave et hul, hvor vi kan få samlet vores dyr i, så vi kan også få noget med? Det var en god idé. Jeg finder noget cobblestone, ikke? Og vi skal have lavet noget, vi skal lave nogle fakler, så vi kan lyse den her ø op. Eller sådan en monster over det hele. Og det overgår vi ikke. Nej, monster er sjove. Men det er træls, når du går uden for din dør, og du skal slås hele tiden. Så det er fedt. De er færre under jorden, det er super. Lad os bare lige blive dem dernede for nu. Okay, nu har jeg nok til en ovn. Ah, kylling. Hvor er crafting table? Der er heroppe. Og det er så længe siden, vi har spillet sammen, eller jeg. Vi har glædet os helt vildt. Yay. Så vores fjollighed må I altså bare leve med. Hvis I synes, det er træls, så må I gå ud af videoen igen. Der er ikke nogen, der tvinger jer til at se med. Okay, okay. Pinde. Og så skal jeg have en økse. Vil du have en økse? Ja tak. Jeg begynder også lige om lidt at lave en furnace. Okay. Det har jeg ikke nok til. Nu har jeg lavet svær. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Jeg har lige været nede og grave noget. Her. Der. Sådan. Så den her træhakke her, den gider jeg altså ikke have med. Den kan hønsene få. Værsgo, høns. Og så henter jeg lige noget til en furnace. Fæld nogle træer. Har vi allerede fået nogle ting i? Nej, men du kan smadre noget græs, måske? Jeg har allerede 2 weed saplings. Okay, jamen så put dem ned, du ved. Ja, jeg laver lige en hoe. Ja. Nej, jeg lok dem ned i, mener jeg. Hvad? Lok køerne og hønsene ned i hullet. Åh! Det er jo kun høns, der bider på saplings. Nej, på seeds. Seeds, det er det, der hedder. Ups. Så hop derned. Kom nu. Nå, du har 2, hello. Okay. No. Det er rigtigt, vi skal have noget weed for at lokke køerne derned.
Hov, her er et æg. Det gider ikke. Jeg har det dem. Gider ikke. Jeg har dem her. Kom nu. Jamen, det er fordi, jeg også har. Kom så. Kom så, små hønser. Lav et andet hul til køerne, ikke? Så jeg putter hønsene her i, så laver der en hul til køerne. Sådan, det er godt. Nu er de hernede. Jeg fik også nogen med mig ned. Okay. Ej, vent på mig. Tak. Så, okay, fint nok. Jeg skulle lave en furnace. Piu-piu, laver du et hul til køerne? Jeg laver også en hoe, så vi kan... Jeg har lavet en furnace, jeg kan koncentrere mig. Jeg skal fælde træ. Hoe, far. Så vi kan få plantet nogen. Og først når vi har fået plantet nogen, kan vi lave... For at lave wheat. Ja, ja, det ved jeg godt. Jeg ved ikke ret, hvordan Minecraft fungerer. Jeg har prøvet det i 8 år. Jamen, du sagde, at jeg bare skulle plante dem direkte, og det kan vi ikke, hvis vi skal have det, du gerne vil have. Når du vil lave... okay, her. Vil du, så får du den der, og så får du mit jord. Værsgo. Tak. Okay, så kan du få det der, fordi det gider jeg ikke bære rundt på. Så kan du slippe det. Jeg tror lige, jeg fælder nogle træer og laver en kiste. Hvor meget var det nu? 3 fra vandet, de kunne være? 4 væk fra vandet, kan de okay. nå. Tæt på. En furnace og noget træ. Det er vi i gang med. Vi skal have nogle kister. Åh, oh, det var forkert. Den her ko står altså temmelig meget i vejen, Bella. Jamen, så puff den væk. Ja, ja, det gør jeg også. Jeg skal også lige fælde eller plante de her træer igen. Der er turtles her. Åh, oh, de er så nuttede. Jeg elsker turtles. Ja, de er så nuttede. Åh, oh, jeg fik et æble. Så kan vi også få... Åh, oh, det er også godt, vi har turtles på den her ø, så vi kan få den der hjelm, som giver water breathing. Åh, oh, det tager så lang tid. Det ved jeg altså ikke, om jeg magter at gøre den her serie også. Jeg vil også gøre det i min den engelske serie, jo, ikke? Ja, men stadigvæk. Ja. Det kan vi jo sådan set. Jamen, det er ret nok. Der er ikke nogen, der finder os i at spille videre, når vi er færdige. Mm-hmm. Vel, når serien er færdig. Okay, kan du... Gå lige væk, høren. Tak. Så er det... Åh, oh, det var forkert. Jeg har svært ved at vende mig til det her med, at kisterne, de stakker på en anden måde, du ved. Mm-hmm. End de gjorde i gamle dage, eller hvad man skal sige. Ah, hold nu op. Dumme kiste. Man skal ikke shift-klik længere. Jeg skal shift-klik. Hvordan? Det kan jeg ikke, når de står ovenpå her. Det er så irriterende. Så må jeg gøre det ved siden af. Herover. Sådan. Det kunne jeg. Gå lige væk, blad. Du er i vejen. Sådan. Okay. Hvad skal vi ellers gøre? Du sagde, at jeg skulle grave et ekstra hul. Ja, lad os putte køerne i deres eget hul, ikke? Deres hul bliver lige ved siden af kyllingernes. Okay, jeg henter noget mad. Går du i vandet? Ja, jeg svømmer ned på bunden og skaffer noget kelp. Mm. Du kan svømme med, hvis du vil. Jeg er lige i gang med at få gjort det, du bad mig om at gøre. Ja, det er godt. Jamen, det er godt, vi er to, så går tingene hurtigere. Mhm. Du må også komme ud. Åh, nu drukner jeg. Hjælp, det var for langt ned. Åh, sådan, okay. Du kan komme ud og hjælpe med at samle dem op nu. Det kan være, jeg skulle lave... Det er mam, det her. Helt vildt meget mam. Det siger vi herhjemme, hvor vi bor, når vi spørger om noget af mad. Akke mam? Kan det spises? Nej, det er ikke mam. Det er en sjælden bogfinke. Det er en gammel joke fra Monrad og Rislund, hvis der er nogen, der kender dem. Så det bruger vi herhjemme, fordi vi må fjolle hovedet alle sammen. Hov, nej. Åh, jeg kom til at hoppe på din Wii. Undskyld! Puh, her. Det var et fejl. Puh, undskyld. Puh, her. Ja, ja. Jeg har dårlig samvittighed nok. Jeg vil ikke blive ved med at skille mig ud. Okay, plant nogle flere træer. Ja, sådan. Har du fået det der Wii til at gro endnu? Det er i gang. Okay. Jeg har fået det plantet. En af dem der. Og så skal vi have nogle frakler. Så hvis vi skal have nogle flere pinde. Så kan jeg gå... Men vi kan skifte for at få det til at gå hurtigere. Ikke i... Nej, det kan vi ikke. Ikke vanilla. Jeg er sulten, jeg spiser det her. Og mit æble. Det er jeg ikke. Det er fordi du er doven. Du laver ikke noget jo. Okay, vi skal have en masse kul. Så lad os prøve at se. Der var en hule hernede. Jeg hørte en heks. Ja, jeg hørte og spiders, og jeg synes også, jeg hørte en zombie. Ja. Så lad os prøve at se, hvad der er hernede. Vil du med ned under jorden? Eller vil du blive deroppe? Nej, ellers tak. Jeg er heroppe lidt. Jamen, det er også forskelligt, hvad vi elsker ved Minecraft, ikke? For mig er det fedeste, det er at slås med monsterne. Ja. Og være lige ved at dø hele tiden, ikke? Det er sjovest for mig. Ja. Og for dig er det nogle andre ting, der er det sjoveste i spillet. Mhm, jeg har fanget de her turtles. Har du allerede fanget turtles?
Ja, jeg har fanget dem. Jeg har lukket dem inde. Okay, der, jeg er ikke klar til at hoppe derned nu, men vi skal finde noget kul. Hvordan kommer vi derned? Måske den her vej. Oh, der er kul lige her. Grunden til, at jeg ikke er så sulten som dig, det er fordi, jeg 1 er mindre, og 2, fordi jeg ikke sprinter så meget. Okay, ved du hvad vi skal? Vi skal først have jern. Så vi kan klippe de der får, vi kan lave en seng, så hvis vi dør, så spawner vi ikke et eller andet weird sted, vi har glemt, hvor er. Ikke? Ja. Så jeg leder efter noget jern. Og vi skal også have en masse cobblestone og en masse... Nu. Flot, Alex. Okay? Der lukker vi lige igen. Der var havet. Dejligt. Kom så. Gå nu. Okay, det skal lige bruge lidt tid på at gå væk. Sådan. Husk at lyse det op, ellers bliver det fyldt med monster jeg hernede. Jeg grunder, fordi jeg er ved at skubbe en ko ned i vores hul. Nej, lad være. Skubber du rundt med køerne? Ja, lad være med at stikke af. Kom nu. Okay, jeg putter lige en fakkel ned tilbage, til hver tilbage. Af dem. Kom så, tilbage. Hvad laver du? Det lyder weird. Okay, jeg hjælper dig her. Kom her, ko. Kom her. Ja, jeg fik den ene i. Godt. Kom nu. Ej. Jamen, jeg gider ikke, når vi ikke har weed. Det er simpelthen for bøvlet. Det er for bøvlet. Jeg har, mit liv er for kort til at skubbe rundt med køer længere. Jeg gider det ikke mere. Der, mad. Godt. Har du noget mad på dig? Nej. Godt. Eller fordi... jo, jeg har en ting. Okay. Jeg tager den. Kom så. Ko. Jeg har ikke fundet noget kul endnu, så vi må lave noget. Er dried kelp der mad? Ja. Så det skal du bare spise. Godt? Det er ligesom en melon, så nej. Det er ikke godt. En halv. Ja. Så er det bare en halv. Den her, den gider jeg ikke længere. Dig. Skal jeg ikke bare mine lidt mere? Se om du ikke kan finde noget jern, ikke? Jeg tænkte mere, jeg vil bare mine lidt sten, så vi fik mere gear, men... Jeg har masser af cobblestone. Vi skal have noget jern, så vi kan klippe de her får. Okay. Så det vil sige, at jeg skal ned til monstrene? Jamen, det skal jeg nok gøre. Hvis du hellere vil gøre noget heroppe, så gør det. Vi skal have fakler over det hele, jo. Så du kan fælde en masse træ. Okay, der er et skelet. Har du gået ned i mit hul? Nej, jeg gik ikke helt vejen derned. Jeg gik bare ned og kiggede, og så blev jeg skudt af en skelet. Du er for lige stille. Kom lige heroppe. Lige på bagsiden. Må lige se. Lige i nyeren. Kan du huske, at du var lille, du ikke turde skeletterne? Du stod bare og tog imod pilene. Ja. Så blev jeg nålepude. Ja, så blev du nålepude. Du er stadigvæk nålepude. Hjælp, et skelet. Det gjorde jeg ikke. Jeg gik bare væk. Ja. Der er ikke noget at være bange for i Minecraft. Det er bare gå din vej, hvis der er noget, der er svært. Jeg skal bare finde noget wood. Det er allerede ved at blive mørkt, Bella. Så må vi hellere få vores skær... Hvad skær? Svær gjort klar. Jeg har mit hele tiden. Det har jeg også. Jeg har ikke fundet... jeg tror, jeg prøver at grave ned herover. Der er noget sand herover. Vi skal også over til de andre øer på et... der er kul her. Jeg har fundet noget godt herover. Jeg går ned her. Hvad er det? Der er kul. Husk at holde øje med, at nu begynder monsterne at komme frem, også over på øen. Det ved jeg godt, det er det, jeg talte om. Så jeg tager lige det her kul, og så kan vi lave nogle frakler, og så kan vi lyse hele øen op, så de kun spawner under øen og på de andre øer. Ja. Og husk at kigge i vandet, fordi de der, hvad hedder de? Drowned, de kommer op af vandet. Ja. Hvis de ser os. Jeg fik et æble. Nice. Du kan skaffe noget mere kul, eller noget mere træ. Altså, vi skal bruge det hele her i starten, i rå mængder, ikke? Mm-hmm. Så hvis du går og venter på monsterne, så bare fæld nogle træer imens. Det er mørkt. Jeg er lige ved at skaffe noget kul, og så håbentlig møder ind i noget jern hernede. Det ville være fedt. Jeg ved ikke, hvordan vi skal klippe det her endnu. Jeg tror bare, vi optager, så længe vi gider optage i dag. Og så må vi finde ud af, hvor mange afsnit det bliver til, ikke også? Fordi jeg tror ikke, vi kan nå det hele i dag. Jeg har faktisk heller ikke lyst til. Okay, der er kommet 2 creeper frem. Jeg nåede det. Godt. Er de i nærheden også? I den der lille ø, lige ved siden af. Jamen, og en enderman. Du passer på mig, ikke også? Ja. Yeah. Ja, tak. Det lyder, som om du virkelig passer på mig.
For det er jeg nemlig rigtig god til. Hey! Et barn skal passe lige så meget på sin voksne, som en voksen skal passe på sit barn. Det er bare det, jeg ikke kan få at slås, rigtigt. Det er fordi, du ikke gider. Ja, jeg kan ikke lide at slås, også fordi jeg er dårlig til det. Men det bliver aldrig bedre til det, hvis ikke du gør det. Ja. Okay. Jeg synes, det er den der kreds med, hvis der ikke er noget, man synes er sjovt, så bliver man ikke god til det. Nej, du bliver aldrig god til noget, du ikke synes er sjovt. Det er derfor, jeg aldrig er blevet god til Redstone. Det er ligesom... Det er også kedeligt. Ja, nej, det er egentlig meget spændende, ikke? Det er ligesom et programmeringssprog, og jeg var god til at programmere en gang. Men jeg har lidt mistet interessen for programmering. Der er en Enderman her, han skal lige være med at kigge på. Jeg forsøger lige at lyse det hele op. Jeg ved jo godt, ham har jeg gået rundt om og manøvreret rundt om meget lang tid. Ja. Så det der med at programmere, det er... Redstone er ligesom et programmeringssprog. Og jeg har ikke programmeret mange år. Så jeg har ikke haft energi eller lyst til at sætte mig ind i Redstone. Fordi det er lige så kompliceret som programmering. Og den creeperne er begyndt at komme herover til vores ø. Ja, det kan jeg høre. Tak. Men den er heldigvis i vandet, så derfor skete der ikke noget. Og du fik ham ud i vandet? Ja. Han har hugget vores ø. Prøv lige at se. Hvad? Ham her. Han har taget, se, han har taget vores jord. Ja. Hvad skal vi gøre? Vi skal lave en ting, som er højt nok, så vi kan slå på ham. Her. Ja, okay. Okay. Skal jeg gøre det? Sådan. Jeg har ingen mad. Har du noget mad? Nej. Jeg skal have noget mad først. Kom herover, så kan vi tage noget bright kelp. Yep. Nej, den der. Nej, jeg har ikke mere mad. Der er kun tre af de her. Det er ikke nok. Hvor er den? Der. Enderman. Kigger du på ham? Jeg har kigget på ham. Okay, så stå stille. Så kan vi slå ham. Ja. Okay, han larmer helt vildt. Sorry, jeg der lytter. Oj, får den igen. Det var godt. Fik du en anden på? Ja. Genialt. Den kan du måske bruge, når vi er nede efter de der gutter. Til at komme ind eller ud i en, hvis der er en svær situation, ikke? Ja. Skal vi ikke lige få taget det her ned nu? Nej. Lad os sætte en fakkel herop. Det kan være, der kommer en anden Enderman, ikke? Mm-hmm. Bare så der ikke spawner noget deroppe. Jeg synes bare ikke, at den er særlig fin. Den er ikke særlig køn. Der er ikke noget af det, du bygger i starten af Minecraft, der er særlig køn. Vi kan i så lave det helt ud af én ting. Jamen, så gør det, hvis du ikke er tilfreds. Det er jeg ikke. Bobleplastik! Jeg elsker bobleplastik i Minecraft. Når du finder sand, der falder ned... Du ved, når du sætter en fakkel, så falder det ned. Det er ligesom bobleplastik. Du kan ikke... Der er en drowned med en trident. Hernede. Det er så sjældent, når de dropper dem. Jeg har ikke noget mad. Jeg skal nakke ham. Jeg vil nakke ham. Der er mad her, okay. Har du set ham dernede? Pas på. Han skyder langt, og han skyder meget, meget, meget hårdt. Du skal egentlig ikke angribe ham. Jeg ved det godt. Jeg ved ikke, om jeg tør allerede. Hvor er han? Nej, wow, lige over hovedet. Ja, den var også næsten... Okay. Jeg skal... vi skal have en jern mere, Bella. Og jeg skal have noget mad. Ja, jeg har heller ikke mere mad. Vi skal have fikset den her madsituation. Vi skal bare have det her wheat til at vokse op, så vi kan gå i gang med at få breedet nogle køer. Han kommer op til os nu, Bella. Nej! Og kan de komme op på land? Ja! No, jeg er lige ved at dø. Nej! Red mig, Bella. Han er efter mig. Jeg fik et par slag ind på ham. Nej, jeg er død. Det vil sige, jeg er lige... Rulle. Jeg skal lige... Jeg fik ham. Jeg graver mig lige ned i et hul, så jeg ikke dør igen. Men ved du hvad, jeg tager dig herover. Og så spiller vi videre, fordi jeg har også kun... Jeg lavede mig også lige et venterum. Okay, godt. Jeg skal lige have noget mad, og så teleporterer jeg dig herover. Mm-hmm. Og så skal vi arbejde på at få den der seng der. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Vi er over i den der sted, hvor vi startede jo. Okay. TP, miss... Okay, vi holder lige en pause. Vi er tilbage om 2 sekunder. Okay, vi er tilbage. Hej, Bella. Hej, far. Okay, vi snød helt vildt for at komme tilbage. Men det må I leve med, det er vores serie, vi bestemmer. Så vi kommer her tilbage, og vi er døde begge to, som I så. Det gør ikke noget. Det er en del af Minecraft, specielt i starten.
Jeg har smidt lige dine ting her, Ebella. Ja. Alting i den der kiste, til du tomt inventory. Havde du kun en sapling? Nå, okay, sådan. Hvorfor har du trætools? Det havde vi tilbage i min backup tools. Men laver der ikke tools ud af træ? Det var det jo dem til at starte med. Okay, okay. Vi stopper her for i dag. Nu kommer solen op, og så arbejder vi lidt videre på at få en... vi skal have en jern med. Åh, nej. Var det dig? Nej. Hvad sker skade på foråret? Hallo? Er du her? Hvem ved? Dig. Hallo, Bella? Ja. Nå, hvorfor svarer du ikke? Okay, okay. Vi stopper nu. Mm-hmm. Okay, F3-5. Sådan, jeg stiller mig ved siden af. Jeg har en pil i knæet. I took an arrow to the knee, baby. Ligesom det der meme, du ved. Ja, ja, det er fra Skyrim. Det er fra Skyrim, ikke også? Jeg har nemlig rigtig meget prøvet Skyrim. Jamen, du har vi... Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Er vi ikke i game mode survival begge to? Ikke mig. Du har ikke glemt mig og sat mig. Prøv lige at vende. Snap af. Aha! Sådan. Godt. Vi ses næste gang. Pas på jer selv. Hej hej. Hej.